Den her skraldelounge går jo ud på at bygge møbler ud af skrald. Så vi har fundet en masse skrald, og vi har egentlig primært lidt efter skrald, som man har på Roskilde. Så sådan noget pavillonstænger og teltduge og ødelagte stole og sådan noget, så man har de der stænger. Det er egentlig bare ved at teste, som vi har prøvet sig frem, at vi har fået. Og så læser vi også ingeniøruddannelse ude på DTU. Så jeg har inviteret mine venner over for at være med til at lave noget, fordi at man må jo tage det med ned i sin lejr bagefter. Jeg laver en skamme. Altså vi fandt de her 4 pinde, ikke? Og så stod jeg sådan lidt med dem, så kom Kira med den her kasse. Og så tænkte vi, yes mand, det fungerer. Skal jeg lige have sådan en, skal jeg have sådan en seler, så jeg kan bære den? Det er lidt farligt med de der... Ja, det er lidt farligt. Det kan godt være, at den bare skal stå nede i lejren. Jeg tror ikke, det bliver meget flot med sådan nogle grønne hjørner. Jeg tror, alle de andre de skal have sådan nogle almindelige festivalstole. Så derfor tænker jeg nemlig også, at den skal lidt op i samme højde, så jeg ikke kommer til at sidde nede på jorden. Jeg tror, at du hvad? Så tror jeg bare, at det er bare altså... Men det er meget hyggeligt. Meget hyggeligt sådan eftermiddags hænge ud ting at lave. Plus så får man jo også en stol ud af det. Ja, det står der. Det er første gang, jeg prøver at lave en stol. Det plejer at være noget, der ikke rigtig fungerer. Ellers skulptur og sådan noget. Men så også den her, den er ret flot egentlig. Og så kan man også sidde på den. Man skal have processen med, ikke? Altså det handler om, i stedet for at tænke, at det her det er nogle varer, der skal smides ud, ikke? Så skal man have den kreative proces med.